Okay, det kan godt være, at vi skal lave et hold kun med tre personer, men så bliver det også de tre perfekte personer, altså. Tre gode gruppe. Okay, ja. Det er så for tidligt, at jeg begynder at fejre, ikke? Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode af noget solo. Ikke vores. Jeg skulle lige til at gøre det Bedwars. Nu har jeg fået spillet så meget af det efterhånden. Jeg kan ikke længere finde rundt i det mere. Og hver eneste gang, da jeg spiller Bedwars, så kalder jeg det Ikke Vores. Jeg er ikke en særlig stor helt. Men der er kommet nogle nye påskemaps her inden til Ikke Vores. Det tænker jeg da lige, at vi skal prøve i dag. Der er kommet det her dejlige maps med en masse store æg. Ægget her med baggrunden, det skal vi lige holde øje med. Og så er der en fin lille påske her. Der er også, jeg spillede der med før, og der er en eller anden påskekanin inde i midten også, som også er. Nej, ikke påskekanin, det er jo påskeharen. Men der er sådan en påskekylling, der også ser mega sød, som er sådan en skal oven på hovedet. Rimelig cute. Den kan vi komme ind og se lige om lidt. Men, udover at det er påske, og at vi er glade, og ting og sager, og påskefrokoster, og godt humør, jamen, så har jeg lige en ting, jeg godt kunne tænke mig at snakke om i dagens lille Eggwars-episode. Imens da jeg prøver at vinde her, så nok kommer til at gå mega galt, fordi nu er jeg blevet mere eller mindre vant til 1,8 pp'en, hvor man bare skal spamme igennem. Så det her med en økse, man stille og roligt skal kontrollere, jeg tænker ikke, at det kommer til at gå særlig godt. Men det er også lige meget, for jeg kunne bare godt tænke mig at snakke omkring en ting i dag. For jeg starter snart en ny serie her på kanalen, eller jeg håber også, at snart at kunne starte den. Jeg har beta-testet en lille smule, og jeg tror næsten, jeg er ved at være i mål til, at jeg kan lancere den. Jeg skulle meget gerne komme ud på mandag, hvis ikke der går nogen ting helt galt. Så kommer det nok ud der. Men jeg kunne godt lige tænke mig at få jeres sidste input, inden det er, at den bliver lanceret. Og hvordan vil I kunne give input, tænker I? Jo, bare roligt. Nu får I lige hele forklaringen. Så jeg starter en modded Minecraft-serie. Og i stedet for bare, og det er måske en lille smule dumt det her, men i stedet for at tage en helt normal modpack, der allerede er lavet og beta-testet, og tingene er blevet balanceret og alt muligt andet, så tænker jeg, nej. Bror, jeg er noob, jeg kan ikke finde ud af mods, jeg sammensætter da bare min egen modpack. Det skal da nok gå fantastisk, så vælger jeg en masse mods, der sikkert ikke kan snakke sammen, og det kommer til at være mega OP med nogle mods, og ja, jeg har kun en fornemmelse af, at det kan gå galt. Men jeg tror ikke desto mindre, at det er det sjoveste måde at gøre det på, at jeg laver min egen. Jeg ved ikke rigtig, men sådan noget med udgivelser er der nok en masse folk, der kommer til at spørge om. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan udgive den, for det er nok et værre bøvl. Han skal lige dø. Du har en træøkse, jeg kan nok godt nakke dig. Men det bliver nok et værre bøvl at udgive den, for så skal man have tilladelse af alle de forskellige folk, der har lavet modsene. Og de tænker jeg ikke rigtig lige kommer til at ske til at starte med. Men ikke desto mindre har jeg fået sammensat en pack af nogle forskellige mods til mig selv, som jeg tror bliver en masse sjov. Der er lidt, hvor der vi kan udforske, der er lidt, hvor vi bare kan... Hvad farve er jeg? Jeg er orange. Hvor er min ø? Den er... Det er gul. Jeg skal ikke for vild for min ø. Der er påskekylling. Mega cute, ikke? Jeg skal bare lige sørge for, at mit æg ikke kommer til at dø her. Men nej, jeg har fået sammensat... jeg bliver så distræt, når jeg spiller det her. Jeg har fået sammensat en god del af en masse forskellige mods, som både er grineren, som er lidt tekniske, nogle af dem, og også bare sådan er lidt explore-agtig, så man kan komme ud og se en masse nye biomes, og vi kan komme ind i nogle forskellige dimensioner og alt muligt. Og det tror jeg nok skal blive rimelig grineren, og selvom jeg også har tilføjet nogle mods, som jeg godt ved, at jeg kommer til at ødelægge min egen verden et par gange med. Jamen så tror jeg nok, at det skal blive en spændende rejse at være med på. Og jeg håber, at I vil give mig god råd og alt muligt andet. Men der hvor I kommer ind i billedet, det er, hvis der I har nogle gode idéer på forhånd til forskellige mods, der skal være med i den her modpack. Hvis I har gode idéer til det, så må I meget gerne skrive ned under. Hvis der I har et yndlingsmod, som I bare gerne vil have, at jeg skal spille og have med i den her pack, jamen så må I godt skrive det ned under. Chancen er, at jeg allerede har taget den med, men bare skrive ned under, hvis der I har nogle gode ønsker til forskellige ting og sager. Så må jeg se, om jeg kan få det til at lade sig gøre. Okay, var det for rodet? Jeg ved ikke, om det var for rodet. Ellers, hvis det var alt for rodet, så må I lige stille spørgsmål ned i kommentarerne. Men det der med at prøve at fokusere på at spille det og spille og snakke samtidig. Bror, det går galt. Det går altid galt. Men nu tror jeg snart lige, at vi prøver at lade den få fuld fokus på at prøve at se, om vi kan vinde det her. Så en bue med... Skal vi bare købe en knockback eller en punchbue? Det tror jeg snart, vi skal have, og så skal vi have en masse pile. Og vi kan også lige få noget bedre armor. Måske også bedre våben. Mm. Så
Så hvis der vi køber det der, kan vi så også få et bedre våben? Eller hvad koster det? Få et diamondsvær? Vi tager det. Vi tager diamondsvær. Og det der rigelig armor til os. Vi har godt nok ikke noget, vi kan blokere vores æg op med. Vi gør bare sådan der. Håber på, at de ikke har en pickaxe. Og jeg har ikke en pickaxe. Jeg skal have noget med guld, så jeg kan få en diamond pickaxe. For hvis der er de her obsidian på ægget, så er det en lille smule nederen. Der kommer en fyr der. Okay, lad os lige lade ham komme lidt tættere på, hvis der er. Og så kan vi se, om vi kan skubbe ham ud over med buen. Hvad var jeg i gang med at købe? Jeg var i gang med at købe mad. Jeg var i gang med at købe obsidian. Nej, en pickaxe. Ja, jeg gad nemlig ikke at obsidian på mit æg. Det er for tøsdrengene. Vi skal ud og kæmpe, ikke? Vi skal ikke det der med at blive tilbage og være sådan egentlig husmor. Det er ikke sjovt. Vi skal ud i verden og besejre alle de andre. Lad os starte med vores nabo. Den dejlige røde fyr her. Jeg tror, det var ham, der stod tæt på min ø lige før, ikke? Eller... han er lige der. Han er lige bag mig. Og hvis han ikke har nogen bue, kan jeg nok godt nå at løbe væk fra ham. Og så hen til hans ø. Var der et hul der? Der var et hul. Jeg faldt heldigvis ikke derned. Og lad os lige nakke hans æg. Væk med det. Lad os lige nakke ham. Han er ikke fuldt efter mig. Okay, der var ikke et hul ned. Jeg ville ikke have faldet helt ned, hvis det var. Hvor blev han af? Rød. Nej, det er pink. Nå, okay. Tror du, rød. Lad os se, om vi kan få nakket blå. Det må være lyseblå, det herude. Det er også irritant, det er clay, og det ikke er uld. Det er meget svært at se med de her clayfarver. Men det må være lyseblå, der er herude, ikke? Så lad os lige nakke... det må være pink, det her. Ej, hvor er der mange tilfældige på de her øer. Og han dropper lige alle sine diamonds, det kan jeg godt lide. Mange fik, vi fik 9. Det er nok til at få en ny hat. Haps. Mange tak for hatten. Sådan der. Der kommer lyseblå. Er det hans æg, der er her? Yep, ned med ham. Og går han efter mit? Nej, det gør han ikke, men han kommer herud. Hej, Mr. Lyseblå. Kan du holde dig væk, så jeg lige kan komme tæt på? Og hakke dig. Ej, den har jeg, den her. Den har jeg. Ja, du kan godt spise dit golden apple, men du kommer til at dø alligevel, min ven. Du er ikke... Gå nu væk. Spamklink virker ikke i den her version, min ven. Gå med, du holder mig lidt på afstand. Og udsætter din død i et stykke tid. Men... ja, skal nok på dig i sidste ende. Hvem er vi ellers tilbage? Så har vi de røde. Den mørke grøn. Den mørke grøn er her. Lad os lige se, om vi kan nakke ham. Ja, vi har meget bedre armor end ham. Godt. Mørke grøn. Du skal ikke komme tilbage og få lov til at købe alle mulige ting. Jeg ved, du har en masse diamonds og sådan noget. Det er en eller anden mærkelig refleks, at folk begynder at bare spise de der golden apples, hver eneste gang, da man ser dem. Eller hver eneste gang, da man begynder at slå på dem. Altså, der skal virkelig nogle gode golden apples til, for at du kan overleve. Og blive slået i ansigtet hele tiden med diamondsvær. Altså, det er meget godt at spise, inden da man går i kamp. Men når jeg først er i kamp mod dem, så skulle man næsten tro, at de ligesom opdagede, at det var for sent. Men det er de ikke så dygtige til. Lad os gå ud og se, om vi kan få afsluttet ham med regnbuefyrens liv her. altså noget at skinne og fyre i det der. Han har en pickaxe, han kan spleefe mig en lille smule. Jeg har ikke særlig mange blocks. Det er måske et lille problem. Kan jeg komme op i luften, og så kan han ikke ramme mig? Jeg tror godt, jeg kan hoppe derhen. Ja, sikkert hop. Godt. Mr. Rainbow Fyr, den pickaxe, du har købt der, du skulle nok have brugt pengene på noget andet. Og et stykke obsidian, det er ikke nok til at holde mig væk fra dit æg. Hopper du ud over? Sådan der. Ned med ham. Kan vi lige nakke noget guld, så jeg også lige kan få et golden apple, inden vi går i krig mod den sidste? Okay, vi har meget. Vi har godt meget guld. Okay, 11. måske lidt overkill, men vi tager det. Et par iron sko også. Mange tak. Er der noget, jeg mangler, før jeg er 100% klar til kamp? Vi har købt en bedre pickaxe, tror jeg. Ja, efficiency 3. Lidt bedre, bare hvis der stadig er... vi skal også have flere blocks. Mange flere blocks. Bare hvis der er obsidian på ægget, så kommer det til at gå en lille smule hurtigere. Så tror jeg faktisk godt, at jeg kan nå at nakke ham. Og så mens der han respawner, der kan jeg sikkert nå at mine et stykke obsidian, og så smadre han tæk. Så er det bare håb på, at der kan sætte mig obsidian på ægget. Men om så kan jeg selvfølgelig nakke ham igen, og så kan jeg gøre det samme igen og igen og igen og igen. Ordene indad, han står derude. Jeg tror faktisk, han har lavet en fuld hollænder. Der er ikke nogen vej væk fra en sø i hvert fald. Så han har sikkert enten været inde på midt og hentet de diamonds, han skulle bruge. Eller også har han bare stået derude hele runden. Og så har han ikke nogen bue. Hvis han ikke har det, så er han altså ret færdig. Hvis han har en bue og skubber mod over, så er det en lille smule nederen. Men vi tager chancen på, at han ikke har en bue. Gør vi ikke det? Han er der. Han vil have taget en bue frem, hvis han havde en bue, ikke? Kan vi blive enige? Ja, jeg tror, vi er enige. Godt nok. Det ser også ud, som om han begynder at blokke sig op mod mig, så han vil sikkert op i sådan en 50-50.
duel. Ja, hvor der er han kan prøve at se, at man kan slå ham ud over med hænderne. Det skal vi altså ikke give ham lov til. Der skubber vi ham lige ned med buen, hvis der er, han kommer for tæt på. Skal vi bare gøre det nu? Drømmer bare sit guld ned. Sådan. Sådan, min ven. Sådan. Nå. Nu kommer vi hen til ham. Hvad hedder han? Han hedder... Det kan vi ikke se, når han er crosset. Okay, er du sindssygt navn. CMJK. God påske til dig, min ven. Nu får du lige først et bueskud. Lige i anklen. Og så bagefter, når vi har gjort dag med din akillesæl, så tager vi et golden apple. Og så går vi altså ned og går i krig med dig. Bum. Væk med ham. Kan vi nu få ægget? Væk med ægget. Respawnede han. Ja, det gjorde han. Men han hoppede over. Super. Jamen, det var jo... Det var en sejr. Det var simpelthen en sejr på det her map. Ikke dårlig på nogen som helst måde. Jeg kan ikke huske, om der er blevet tilføjet et multiplayer map herinde i Egg Wars. Som sådan et påskemap, eller om der ikke... Jo, der er også et Team X, hedder det. Okay. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan få nogle af de andre på, og så kan vi lige prøve at spille det der X-map også. For det første map, det gik altså en del hurtigere end forventet. Men lige for at lave et lille recap på det moddet der, så skal I have nogle idéer til mods. Det var egentlig bare det, hele min forklaring gik ud på her tidligere. Hvis I har nogle idéer til mods, der skal tilføjes til modpacken, nogle idéer, hvor I synes, eller nogle mods, som I synes er sjove, eller de er pæne, eller har gode blocks, eller på anden måde tilføjer nogle nye monstre eller sådan noget, I gerne vil se mig kæmpe mod, jamen prøv at høre, så må I meget gerne skrive dem nedenunder. Og så må jeg lige få tjekket, om de kan komme til at passe ind sammen med alle de andre mods, og om de er opdateret til den rigtige version, og bla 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 bla, så videre, så videre, så videre. Anyway, jeg prøver lige at se, om jeg kan få fat i en ven, og ellers så må vi jo bare gå ind og få tre nye venner, når det er, vi hopper på et hold. Det må vi se, hvordan det kommer til at gå. Nope, jeg har ikke nogen venner, der gider at spille med mig. Men det er heldigvis ikke noget problem, for jeg er kommet ind i et spil, hvor jeg har fået to holdkammerater her. Og jeg tror, det her kommer til at gå ret godt. Jeg prøvede lige et før, der blev det OP. Jeg tænker, altså sekundet det blev overpowered i Bed Wars, eller Egg Wars, der gjorde det igen. Så lige var jeg, synes det er mega... Ej, købte jeg lige armor igen? Jeg har lige købt armor. Nej, er du? Nej, holdet kommer til at hade mig. Og jeg håber lidt, at holdet godt kan lide mig, og ikke bliver totalt uvenner med mig. Vi har Leo Peter, og vi har Seth og os. Så det er de to dejlige holdkammerater. Vi er til gengæld et hold, hvor vi kun har tre på, i modsætning til alle mulige andre, der har fire. Men prøv at se der, ikke? Der går en af vores holdkammerater, så de er direkte ud og nakker det ikke. Det er stærkt spillet. Det er stærkt, det der Leo. Det er sådan noget der. Nu føler jeg til gengæld ikke rigtig, at jeg bidrager til holdet, fordi jeg står herinde og bare køber ting. Okay, lad os gå ud og kæmpe. Jeg skal lige have... Nej, jeg glemte vel kit, eller hvad? Har jeg allerede fået spist de golden apples? Hvad ved jeg? Lad os prøve at gå ud her. Der er sådan en midteø, og så er der den helt sådan store gulerødsø derinde i midt, hvor der vi skal ind og skaffe alle diamondsene. Nej, han bliver ved med bare at nakke folk, ham vores teamkammerat. Han dræbte lige et helt hold der, eller hvad? Sindssygt spillet. Fik i hvert fald ægget ud og nakket også en spiller. Voldsom holdkammerat. Det her er bare sådan en ø, vi deler med andre mennesker. Så jeg skal passe på ikke at lave en alt for direkte bro, der kan gå tilbage til vores egen ø. Og jeg har slet ikke nok blocks med. Hvad tænker jeg dog på her? Jeg skal også lige tilbage og flere blocks. For ellers skal jeg kan godt komme ud til den første ø, men der er kun guld derude. Det er ikke rigtig så væsentligt. Jeg skal ud til ø nummer 2, hvor der jeg kan komme ud og få de dejlige diamonds. For der er nemlig en diamond 3 generator oppe på taget. Here buddy. Jeg føler også lidt, at det måske er dumt, at jeg ikke går sammen med mit hold. Altså trods alt, når jeg spiller med damis eller versinger eller koma, så går jeg stort set altid sammen med dem. Her der løber jeg bare i en helt anden retning. Så hvis der er, jeg dør til ham der, og han løber hen og tager vores æg ud, så er det hele nu min skyld. Og så kommer holdet til at hade mig. Og det ved jeg bare ikke, om jeg kan have siddende på mig. Okay, jeg tror hun er tilbage på basen, hende der. Hun har også en kappe, det er altså majestætisk. En der er til Minecon og alt muligt. Det er næsten den eneste grund til, eller det er næsten den største grund til, at jeg gerne vil til Minecon. Det er for at få den kappe der. Jeg synes det er så majestætisk, når folk kan rende rundt med den ind i spillet. Jensen har den jo, for... Vores dejlige fix alting good, når ting går galt, som jeg tit plejer at ringe til. Han har sådan en carbon til, og ser super nice ud, altså. Der er jeg virkelig lidt jelly. Men jeg gider ikke tage helt til USA, bare for at tage til sådan en lan og få en carbon, vel? Havde det været i stedet i Europa, det var godt nok i Frankrig for et par år. Nej, det var i London for et par år siden, der skulle jeg nok have taget med. Bare fået den carbon der. Kunne jeg have været super held, for eneste gang jeg havde loadet spillet op. Og været lidt sejt. Nå, hvad sker der i spillet? Min holdkammerat er ude. Nope. De er stadig, og vi har stadig ægget, kan jeg se ud til højre. Det er super. Der er ham der, jeg valgte ikke at gå efter min valg. Nope. Der er min holdkammerat der med kappen. Det er Iron Golden kappen. Jeg tror faktisk, det er den samme, som den Jens har. Super cool.
Nå, lad os gå ud og tænde vores... Nej, skal vi tænde vores diamond, eller skal vi bare købe boo sig selv? Nej, vi tænder diamond generatoren. Havde det bare været med Kova og Damis og dem, så havde jeg helt klart købt en boo til mig selv. Men den her gang, der føler jeg mig forpligtet over for holdet. Så jeg går lige tilbage, tænder vores diamond generator. Er der også en hernede, jeg lige kan tage diamond fra? Er der en? Men der er kun en diamond. Er der nogen herinde? Der er en der! Okay, min ven, som ikke er min ven. Kan du dø? Nej, han har eventyr. Okay, men jeg rammer til gengæld bedre, end han gør. Åh, der er to. Okay, vi lader dem stå og kæmpe mod hinanden, og ellers så tager vi flugten. De er ikke efter mig. Super. Jeg tager bare diamonds det her, bare. Så lader jeg være med at prøve at pushe mit held, ikke? Nu løber vi bare væk. Åh, skal vi tilbage af min meget, meget mærkelige meget detaljerede gang her. Der står en fyr herude. Så har vi lige et golden apple. Det kan vi godt nå at spise. Nå, det er min holdkammerat. Goddag. Halløj. Jeg tager lige med tilbage til øen her, og så kan jeg lige tænde vores diamond generator. Sådan der, du tager hoppet, det tør jeg simpelthen ikke. Ikke med alle de her diamonds, og der er ikke noget over mit hoved. Super, så tør jeg godt tage hoppet. Nej, en søde kanin vi har der, som ligner en hund eller en rev. Den skal ud. Hvis det er det nogensinde bliver funny inde i build game, så skal vi næsten have lavet sådan en der. Jeg kan ikke opgradere, den koster 25 selvfølgelig. Og jeg kan næsten opgradere den. Jeg ved ikke, skal vi opgradere den fuldt, eller skal vi bare købe en boo til os selv? Bare være lidt egoistiske. Ej, jeg føler, vi skal hjælpe holdet her. Bum, sådan der. Kig herover og sig, at jeg gør det godt. Sådan der, så ja. Nu føler jeg mig lidt god. Jeg ved ikke rigtig dog, hvad vi skal spare op til. Jeg tænker ikke, at vi gider at købe stof til dem, ikke? Fordi en ting er, at vi godt gider at opgradere vores diamond generator og hjælpe holdet på den måde. Jeg gider ikke gå og købe armor og buer og alt muligt andet til dem. Så nu sparer vi bare lige op til den bue. 12 diamonds. Og så kan jeg få min punchbue, så kan jeg gå ud i verden og kæmpe. Jeg behøver ikke rigtig bedre armor, for jeg har lige på fornemmelse, at jeg alligevel bare falder ned på et tidspunkt. Jeg har stadig ondt i mine tommelfinger, så hvis jeg nogle gange laver ting skævt med musen også, da jeg skulle til at købe armor og sådan noget her til at starte med. Jeg klikker alle mulige forskellige steder. Det er virkelig irriterende. Jeg skulle nok lige tage en pause for at spille computer på et tidspunkt, så jeg lige kan lade mine tommelfinger hele. Det er bare... det er bare svært. Jeg kan godt lige spille computer her. Nå, lad os gå ud her med den dejlige bue. Og se om vi ikke lige kan få slagtet folk. Skal vi også lige købe noget armor? Nu kan vi lige så godt. Nu når vi alligevel har diamonds der til, ikke? Så køber vi lige lidt. Også selvom jeg sagde, at vi ikke rigtig skulle bruge gear, for vi er alligevel bare røvet over. Så køber vi lige sådan der til mig selv. Og nu alle andre diamonds er til jer. Også den der. Lad os gå ud og kæmpe. Det er kun os, der har vores æg tilbage. Er du sindssyg? Enten har vores hold bare været ekstremt godt, og så bare slagtet alle, eller også har jeg bare slet ikke fulgt med. Det er vores holdkammerat, ikke? Jo. Goddag. Min ven. Du må lige selv mine dig igennem den her, når det er, at jeg er færdig med den. Men det gælder bare med slagfolk så, for det er kun vores æg, der er i live. Så bare folk skal bare dø. Så punchbuen, jeg ved ikke om det er den bedste. Jeg skulle måske købe powerbuen i stedet for. Jeg går lige punchbuen, når man angriber, så jeg kan skubbe folk ud over. Men hvis jeg bare skal ind og pp mod folk direkte, så kan det godt være den anden, der er bedre. Kan jeg få ham der i skulderen? Ja. Så går han i panik, sætter blocks ud over det hele. Jeg rammer ham igen. Kan jeg få ham ud af kanten? Dog ikke. Men lad os bare lige holde high ground herop, og så kan vi kan lige spise lidt der måske, og så løbe ned ad trappen, se om der er en, der vi kan kæmpe mod. Nope, ikke nogen på diamond generatorne. Okay, Mester Fyr, jeg har ikke mit diamond svær den her gang, så jeg skal ikke i nærkamp som sådan. Jeg skal være så lige have taget nogle bueskud først. Han har en iron økse, så han kan skade en del mere end jeg kan. Men bare lige sådan tre bueskud der, det bør være nok. Han spammer os, han spammer. Han aner ikke, hvad han laver. Ned med ham altså. Okay, kan jeg få et bueskud der? Det er også close. Jeg kan ellers meget bedre lige at skyde med bue her, end jeg kan inde på Hypixel. På Hypixel, der lækker det næsten altid, når jeg skyder med bue. Herinde, der virker det rent faktisk. Og det er... Åh, er det vores holdkammerat der bliver jagtet? Eller er det pink? Jeg kan næsten ikke se forskel på purple og pink. Nej, det er pink det der. Det kan vi se på bullet. Okay, vi kan lige så godt bare komme med hen og se, om vi kan stjæle et kill eller to. Så vi lige kan få nogle flere points. Jeg skal bare passe på, at vi ikke bliver skubbet ud over, hvis der vi bliver stående på den bro her. Ah nej, we got this. Ham der blokker sig væk, så slår vi lige på ham den gule i stedet for. Ned med ham. Helt ned med ham. Han spiser et golden apple. Nej, det gør han ikke. Han spiser det der golden apple lige om lidt. Og så står han, og så kan vi nakke ham. Sådan er ned med ham der. Okay, vi skal lige regen lidt selv. Det går godt, at vi lige selv skal spise den golden apple der. Haps. Og kan vi tage skuddet? Nope, vi rammer ikke. Nope, vi rammer stadig ikke. Sådan der. Ned med ham. Og så kan vi lige gå ind og nakke ham. Din pinke satan. Jeg troede, jeg kunne skubbe ham ud over. Ej, kom nu. Buen er bedre herinde. Ja, sådan der. Det er det, jeg siger. Buen er meget bedre. Oj. Åh, gule satan med fuld diamond gear.
Og diamond og alt muligt andet. Kan jeg lige knock dig tilbage? Kom nu. Kom nu. Kom nu. Buh. Ikke så vigt mig. Jeg lurer den her vej rundt. Ej. Jeg troede, jeg kunne prefarme. Han havde ikke engang særlig meget liv. Bare fuld iron. Nærk ham på et par bueskud, hvor der kun er... Der er bue, der kun er punch. Nå. Det virker til, at det her er et ret godt game igen. Vores hold snakker ordentligt videre sammen. Spørg, hvad det er, vi har brug for sådan noget. Var det til mig? Det ved jeg. Jeg har ikke brug for noget. Bare sørg for at klare det godt selv. Så skal det nok gå. Og jeg tror, vores hold, det er altså det vinderholdet, jeg kom på her. På trods af, at vi kun var tre personer, ikke? Så er det som om spillet bare har taget en vurdering om, okay, det kan godt være, at vi skal lave et hold kun med tre personer, men så bliver det også de tre perfekte personer, altså. Tre gode gruppe. Okay, ja. Det er så for tidligt, at jeg begynder at fejre, ikke? Okay. Det var måske også meget fortjent. Der kommer et tidspunkt, hvor man lige bliver lidt for cocky, og så kommer spillet ellers bare lige at tage en ned på jorden igen. Det er måske en meget fortjent. Men det skal på ingen måde stoppe os. For nu har jeg fået gear igen. Eller jeg har næsten fået gear. Jeg mangler måske lige... Ej, jeg mangler faktisk lige det sidste. Jeg mangler både pile, og jeg mangler mad, og jeg mangler... Pickaxe behøver jeg ikke, for der er ikke rigtig nogen æg at tage ud. Det har mine holdkammerater klaret meget godt. Men måske lige et par blocks og noget kød. Undskyld, vær så god. Og så tror jeg ellers bare, at vi er klar til at gå ud i krig igen. Det er stadig bare de to personer der lige har ægget. Var det ham den røde, der skød mig ned det før? Det tror jeg muligvis det var. Ellers var der den gule. Jeg kan ikke huske det. Anyway, lad os lige se, om vi kan gå ud og nakke ham den røde. Jeg har nemlig sværet den her gang. Jeg har nogenlunde armor. Har jeg i hvert fald sådan... Ja, næsten det bedste armor. Øj, der troede jeg faldt ned. Det her, når man løber på glas. Det kan jeg virkelig ikke lide. Vi lige tager sådan en golden apple. Spiser vi lige det. Og så prøver vi se, om vi kan rush ham. Sådan der. Kommer jeg ind på øen? Jeg tror ikke, ham her har en pu. Det var nok ikke ham, der skød mig. Så er den nok gul. Okay. Stå og køb noget for din villager. Eller spis dine golden apples. Det kommer jeg så ikke til at redde dig nu. Så er der kun den gule tilbage. Han er det grøn, jeg løber hen mod nu. Det blå der derhen. Lilla. Jeg tror, han er på den helt anden side af mappet næsten. Ellers det kan også godt være, at han ikke er på sin egen ø selvfølgelig. Hans diamond generator er død. Så, eller der er ikke diamond generator. Hans æg er dødt. Så det er lidt lige meget, om han er på sin egen ø eller ej. 1v3. Okay. Let's go. Hvis han føler, han kan nakke os. Hvor er han henne af? Du kan bare komme ind, Mr. Pro-spiller. Han er død. Ja, han løber død. Han har fuld gear til gengæld. Og jeg tror også, det var ham med buen før, der skubbede mig ned. Så lad os lige ikke lade det ske igen. Han løber ud. Han løber ud i tyndsted. Nej, det gør han ikke. Han laver hollænderen. Han skal tilbage og camp. Nå, har han buen. Skal vi lige teste det her. Han har øksen, så vi skal passe på. Han kommer til at skade mere, end jeg gør. Når det er, jeg bare har sværet. Jeg tror bare, han løber rundt lige nu. Og så laver han lige sådan finten med... Jeg har altså ikke nogen bue, så du kan sagtens komme tæt på min ø. Men den hopper jeg altså ikke lige på, for jeg er ret sikker på, at det var dig, der skød mig ned lige før min ø. Ej, fordi jeg ser, at jeg ikke har nogen pickaxe her, når jeg sætter blocks forkert. Det er også den tommelfinger. Det er altså ikke rart. Slet ikke rart. Nej, hvor tager det lang tid at smadre de her blocks. Nej, hvad hedder det? Skal vi bare prøve at tage rushet, mens han står med ryggen til? Det kan også godt være, at han laver finten med F5, hvor der er han ikke rigtig ryggen til. Skal se. Ja, han har buen. Han var hurtig til at tage buen frem. Ja, du er lurer, min ven. Du er luret. Du er nemlig luret. Skal vi lige sætte en ekstra blok? Okay, han er ude. Ej, han laver ikke hollænder. Du laver ikke den fulde hollænder. Det gør du simpelthen ikke. Ej, jeg fik skubbet ham ud over. Hvor er det irriterende. Hvor er det irriterende. Ej. Det er altså den ting, som Bedwars har, som Egg Wars ikke har. Det er Enderpearls. Det er dejligt, når folk vælger at lave den her strategi. Også fordi jeg har slet ikke nok blocks til overhovedet at kunne komme tæt på. Til gengæld er han kun én person, så han kan, hvis det er, at mit hold også lige vælger at komme mere og angribe ham, så kan han nok ikke holde os tilbage, hvis det er, vi alle sammen bare blokker os fremad, vel? Så det kan godt være, at han bare står der og lige spiller nogle skud. Men hvad får han ud af det? Okay, kommer han ud til mig nu? Ej, hvor hyggeligt. Synes jeg er hyggeligt, så skulle jeg måske ikke skubbe ham væk, men... Det ved ikke, det var min første respons. Det kan også godt være, at jeg skal prøve at se, om jeg kan løbe derud. Jeg er bare ret bange for... Jeg tror faktisk, det var der, han ramte mig fra sidst. Så skal jeg nok ikke løbe ud. Det er nok lidt for tæt på. Jeg vil bare godt tænke mig nogle flere blocks. For jeg kan ikke rigtig lave det hop der. Hvor er holdet henne af? De kommer der. De er inde i midt. Det kan godt være, de bare går og samler ting og sager. Og men det kan jeg heller ikke rigtig lige... Han blokker sig væk derude. Skal vi vente på, at han løber halvvejs over. Og så prøver vi at tage skuddet. Jeg tror også, jeg kan gøre det.
Eller så lad os bare lade ham blokeret. Han må godt blokeret. Og jeg skubber dig ikke ned. Bare rolig, min ven. Du må godt få lov til at blokere. Jeg vil bare gerne kæmpe mod. Ærligt og redeligt. Nej, han vil gerne stå og skyde lidt på mig. Jeg giver ham altså lov til at placere de blokke der, også selvom han er virkelig paranoid. Du må godt placere dem. Placerer du dem bare. Du må godt komme ud til dem. Rolig nu. Slap nu af med at placere en blok, og så løb væk. Kom nu bare herud og kæmp. Mand mod mand, også selvom du har bedre gear end jeg har. Og du har øksen og alt muligt andet. Så kom nu bare. Kom nu bare. Sådan der. Så kan du hoppe ud af. Jeg kan også hoppe ud til dig. Var det det, du ville bede mig ind for? Han tager bare buen fra den. En lille satan, man ved det bare. Jeg vil gerne ud og kæmpe mod dig. Jeg var bange for, at du tager buen fra. Ligesom du var bange for... Åh, skal vi kæmpe herud? Skal vi... Er det på tynd grundlag? Er det det? Eller tager du buen frem? Jeg føler, at det her det er sådan en game of chicken. Hvem kommer til at lave det første kvok? Første kvok kvok. Okay, nu prøver vi så bare. Vi tager den. Ah, så tager han buen frem, altså. Man kan jo ikke sige, at det er dårligt spillet. Lidt kedeligt, men til gengæld har vi manden med skjoldet der. Sådan der. Så har jeg fået ting igen. Og det virker som om han endelig kommer hen og angriber os. Hvilket meget god timing. Jeg har ikke fået det bedste gear nogensinde. Jeg har bare lige nakket min vens iron gear her. Nej, hvad hedder det? Ledergear. Så det kunne godt være bedre. Men jeg tror til gengæld det er nok. Hvis det er, vi bare løber mod ham alle sammen. Er det så ikke... Bør vi så ikke godt kunne nakke... Ej, hvorfor er det vi laver de der store huller? Nu skal vi stå og vente en evighed på at komme frem og angribe hinanden. Kan vi ikke bare rush ud? Vi er tre mod ham der. Det må da kunne gå. Sådan var at stå og skyde mere med en bue. Måske lidt små kedeligt. Men jeg ved også bare, han er også bare en person, der sagtens kan tage buen frem. Hvorfor er det, vi miner vores ø? Jeg gider ikke være hollænder. Hvad er det for en taktik, mine holdkammerater, det trapper mig ind i her? Jeg vil gerne ud og kæmpe. Han gider ikke være ham, der er kedelig og er tilbage på vores egen ø. Jeg kan bare heller ikke rigtig hoppe derud alene, jo. Så skubber han mig bare ned igen. Han havde altså chancen før for at få en ordentlig fight. En ordentlig fight, og så vælger han stadig. Og være ham, der skubber mig ud over, altså. Synes jeg er decideret dårlig stil. Kan jeg skyde ham derinde under? Nej, han laver en eller anden... Han kigger kul til sig selv. Jeg er ret sikker på, at jeg står det rigtige sted her. Men jeg kan se ham langt, hvor han kan se mig. Jeg kan se benene dernede. Og der blokker han også op. Skal vi prøve at se, om jeg kan rush ham nu? I'll get TNT. Okay. Måske også lige lovlig voldsom strat, ikke? Skubber han mig ud over her, hvis jeg gør sådan noget i den stil? Det gør han sikkert, ikke? Jo. Man kan da heller ikke få lov til at angribe i fred, altså. Det er, man tror måske, det er den rigtige måde bare at tage ham oppefra, så har han nok svært ved at skubbe os ned. Og så kan vi lige gøre sådan her lidt, bare lige for at han ikke kan føle sig sikker. Det er stadig bare en punchbue, jeg har. Det er ikke en powerbue. Det havde måske været bedre. Så havde han nok været en lille smule mere skræmt. Kan jeg ikke ramme ham langs væggen der? Bør der lige kunne snit lige venstre skalle? Kan jeg gøre kun to pile tilbage? Han laver de det igen, altså. Han står stadig ved dernede. Han må da også snart løbe tør for pile, tænker jeg. Han kan da ikke have mange pile tilbage. Giver vi ham lige et par skud i hovedet. Og... Skal vi bare prøve at rush ham? Er det det, der er taktikken? Jeg tror, det er det, der er taktikken. Okay, helt ud. Og pas på. Jeg har ikke noget golden apple, så når jeg lander, kommer jeg altså til at tage en god del fall damage. Dang it. Okay, vi prøver. Ud med dig, og ned, og dø! Let's go, altså team purpling. Sådan der. Det var det, jeg gerne ville have. Bare en fight. Mand mod mand. Hacks mod hacks. Åbenbart. Perfekt. Nå. Jamen, det synes jeg var mere eller mindre perfekt. To gange wins på de to nye Egg Wars små påskemaps herinde. Ikke dumt på nogen måde overhovedet. Men den oprindelige grund til, at jeg lavede den her video, var egentlig også bare for at høre jeres input på den nye modded serie. Så hvis det er, at I har input til den, så håber jeg i hvert fald, at I vil komme med nogle gode idéer ned i kommentarerne. Eller gode forslag til mods. Og ellers, selvom I ikke har det eneste godt forslag, så lover jeg, at jeg har strikket en god modpack sammen, som det kan godt være, at der er nogle ting, der bliver OP, og nogle ting, der ikke virker, og nogle mods, vi ikke kommer til at bruge så meget, og nogle ting, jeg ikke kan finde ud af, men jeg lover, at det nok skal blive en god og sjov serie. Ja.
Kan I have det rigtig godt. Indtil næste gang vi ses. Hvis I godt kunne lide den her video, må I godt give den et like. Og ellers håber jeg selvfølgelig, at I vil subscribe til den her kanal, hvis I ikke allerede gør det i forvejen. Kan I have det godt. Indtil næste gang vi ses. Farvel.